Brugeren har lavet skjult kamera. Hvem? Nej, fyr. Nej. Hvad laver du? Monkey. Put her. Put hos mig. Det er kor. Min boller. Min boller. Hvad laver du, Jacob? Hvad jeg laver? Au, for helvede. Au, for helvede. Møller. Her kommer der en hamstok. Kom her. Attack hamstok. Kom her, attack os, Jacob. Kom nu, attack os. Nej. I nakker. Jacob. Tag Jacob, kom så. Nej, undskyld. Prøv at tage sådan. Kom nu, vi skal have Jacob. Jacob skal dø. Hvad laver du, Gustav? Vi skal have Jacob. Jeg skal ud og springe. Jacob skal dø. Jacob er her. Kom nu. Jamen, Jeg har ham for helvede. Frederik, hvor er det her? Kom nu. Hvad er det så? Du vil til min knitøj. Frederik, nu hvad? Ned på mig. Tag en sok. Kom nu. Tag en sok. Tag en sok. Tag en sok. Okay, jeg skal nok tage din sok. Nej, ikke mig. Chokoladebolle. Ikke mig. Du går og fanger. Au, min røv. Du er ikke lige på røvhullet. skal du ikke springe mig? Vi tager din sok. Nej, Jacob tuder. Tag en sok. Jacob tuder. ikke min Frederik. Nej. Jo, tag en sok. Så er jeg forkølet. Lad nu være nu. Du er forkølet. Bare fordi du er forkølet. Svækling. Jeg skulle da også forkølet. Og jeg kan byde pinde. Ja. Men du har sgu da kolde fødder. Okay, det må du betale. Så meget. Au! Nu er det bare jeres egen skyld, hvis du bliver ramt. Bare den egen skyld, hvis du dør. Gør det ondt. Okay! Det der var bare Matrix. Lige op over hovedet på ham, mand. Lynlåsen snittede i ballen, mand. Jacob, nej. Jacob var væk. Ej, det var kost over Frederik. Lige over grænsen. Kom så. Filmen. Nej, den har filmet hele tiden. Det er Frederik. Jeg skulle